Det her er startvinduet i MATCAD. Når du åbner programmet, så er lommeregneren oftest til stede, men hvis den ikke er, så finder du den ved at klikke på den lille grønne lommeregner henne i venstre hjørne. Det er smart, at lommeregneren er til stede, fordi så har du både tal og regnefunktioner lige ved hånden. Lad os gå i gang. Det er vigtigt, at når du regner i MATCAD, at du stiller stykkerne op på en måde, så man tydeligt kan se, hvad opgave du nået til, og hvilke regnestykker du regner. Så lad mig lave et eksempel. Jeg vil gerne regne opgave 1, så derfor skriver jeg opgave 1. Som du ser, er der en lille rød streg efter 1-tallet, og det betyder altså, at programmet skriver. Man kan ikke regne, når stregen er rød. Det smarte ved denne funktion er altså, at du både kan skrive og regne, uden at programmet bliver forvirret. Det vil sige, at du kan altså skrive små hjælpetekster, eller hvad du nu skal bruge til dine stykker, forklaringer, hvad som helst, uden at programmet tror, at det nu skal regne. Men når du skal regne, så skal du altså huske på, at stregen skal være blå. Jeg vil gerne finde rumfanget af en kasse, og derfor skriver jeg rumfang af kasse 1. Min kasse, den er 13 meter bred. Som du ser nu, så er der både en blå markør og et M. Det her M, det betyder altså meter, og programmet er programmeret sådan, at det godt forstår, at det betyder meter. Det smarte ved MATCAD er altså, at det godt kan regne med enheder, og det gør det hele meget nemmere. Men min kasse, den er 13 meter bred, så er den 17 meter høj, og den er 25 meter lang. Og det giver et samlet rumfang på 5.525 kubikmeter. En anden smart ting ved MATCAD er, at det kan regne med forskellige enheder. Lad os prøve igen. Jeg har en ny kasse. Denne kasse, den er 12 meter høj. Den er 5 cm bred. Og så er den 7 km lang. Og den får et samlet rumfang på 4.200 kubikmeter. Og det er altså smart, at selvom jeg har forskellige enheder, så bliver programmet ikke forvirret over det, og kan sagtens regne dem sammen alligevel. MATCAD kan selvfølgelig også bruges til andre ting, end bare at regne rumfanget ud af kasser. Som du ser henne i lommeregneren, så er der de mest nødvendige funktioner, men hvis du klikker op i værktøjslinjen på de her knapper, så ser du altså, at der er masser af muligheder for andre regnestykker. Det er også muligt i MATCAD at udfordre de lidt ældre elever. Du kan blandt andet gå op her og finde diverse formler for rumfang, areal og omkreds. Og det gør du ved at trykke på referencetabeller. Her går du ned i Volume and Surface Areas, og her ser du en masse forskellige figurer. Jeg kunne blandt andet godt tænke mig at finde rumfanget af en cylinder, og her ser jeg, at det er pi gange radiushjernen gange højden. Derved er det enormt nemt at tilpasse niveauet efter ens klasse, og det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvilke opgaver man kan regne. Så der er ikke så meget andet end at sige, end gå på opdagelse, udfordre hinanden og god fornøjelse.